Vi kommer ikke til at slippe foden fra gassen i et sekund. Vi vil som minimum spille uafgjorten, men også gå efter at vinde anden halvleg her. Så det skal ikke blive sådan en tre kvarters spiltid. Tak for det. Lige nu, I omkring Vejle, og om 40 minutter, så er det ikke en mindre opgave, der skal løses, fordi der skal simpelthen rettes. Men ja. Jo faktisk 4-0 over på Køge, og det var den første kamp for Rasmussen. Men det var også en turnering, der er sådan lidt med blandede følelser, og de satte sig selvfølgelig også på at gøre sig. To 18-årige i bagkæden for HB Køge. De har jo i enkelte kampe i sæsonen spillet med en gennemsnitsalder på 19. Jeg synes, at de to bedste spillere for Vejle offensivt i første halvleg, men altså måske er snart til at score Patrick Rasmussen med tanden. Det kan også være en kamp for ham at tanke selvtillid i, og det kræver altså en scoring. Men det er også en kamp, der er ved at rive det sidste. Super Elgård med bolden. Det bliver Sjob, der hælder den frem lige i pandebræsken på Henrik Madsen. HB Køge får den retur igen. Vinicius med stor presse. Bulderne frem. Ja, det var godt nok en perle. Og et lille chok for Vendsyssel. Der havde alt muligt grund til at tro på, at de skulle være. Fransen skal have, eller i hvert fald ved, at vende tingene på hovedet på hjemmebane mod FC Helsingør, hvor de har bragt sig foran 2-1, 11 minutter ind i anden halvleg. Og det er kærkomt, for Næstved har ikke vundet i første division siden slutningen af august. De har ikke været tilfredse med de indhop, Brandau har fået foran med 5-1 på hjemmebane. De vandt faktisk også, så vidt jeg husker, en kamp 5-1 mod Helsingør, da de to lå i første eller anden division sammen. Ubesejret flow, altså det er imponerende, men nu må vi se, om de kryber lidt i flyverskjul igen, Roskilde. Og dermed inviterer Vejle ind til præcise muligheder.